I den her video vender alt på hovedet i Minecraft. Jeg skubber Judex ud, så han flyver op i himlen. Og til sidste video laver vi også en konkurrence om, hvem der kan finde diamonds først. Men inden video lige starter, skal vi have dagens joke op på skammen her. Og i dag er det Anna Freja, der kommer op på skammen, som har skrevet: hvad sagde det ene sandkorn til det andet? Svaret er: jeg tror, vi er omringet. Og tusind tak for din kommentar. Hvis du godt selv kunne tænke dig at komme op i min næste video, skal du bare gå ned og skrive en joke lige ned i kommentarfeltet. Det må gerne være fornettet. Det må altså også gerne være noget, du selv finder på. Og så er der lige så meget andet at sige end nødvideoen. Hej! Hej! Så er vi ligesom i gang, ikke? Ja, det må man nok sige. Nå, velkommen til alle sammen. Jeg svæver lige nu. Ja, vi ses. Ja, jeg kommer ned lige om lidt. Shadis, i mellemtiden kan du nok lidt forklare, hvad det er, vi laver. Hvis ikke folk, de allerede ved det. Ja, men vi spiller Minecraft, men alt er på hovedet. Så ja. Vi kan altså ikke komme ned på jorden. Nej, tyngdekraften, den går opad. Og når man kan for langt opad, så er det ligesom Void. Void, den er sådan opad. Og nu skal jeg lige spawne igen. Der døde jeg. Men jeg burde bare gerne overleve det her. Men lidt, kom der. Så. Ej, hvad? Hvorfor dør jeg? Jeg bliver ved med at dø. Åh nej, Chase, det er ikke godt det her. Det er ikke så godt. Så, hvordan dør du? Jeg ved det ikke. Jeg lander sådan nede i bunden, og så kommer tyngd. Åh nej. Åh nej. Vent, jeg har en anden idé. Sådan. Og det var en god idé. Okay. Ja, sådan der. Men så er du allerede dernede. Åh, det er OP. Jamen, det er faktisk rigtigt nok. Jeg er faktisk hernede. Nå, i hvert fald tyngdekraften, den går den forkerte vej. Og dyr, jeg ved ikke om der er nogen dyr i nærheden, men de ryger også opad. Hvis du kaster en bøf, prøv at kaste en bøf. Den ryger jeg mister opad. Ja. og hvad er der ellers? Ja, du skal crafte omvendt, så en pickaxe, den er jo normalt sådan med items op i toppen og så pinden nedad, men det er så på hovedet, man også skal crafte. Altså alt er bare på hovedet. Skal vi prøve at vise det der med pickaxene? Ja, det synes jeg, hvis du kan finde ud af det. Okay, ja. Jeg smadrer den her nederste her. Okay, kan du sætte et crafting table? Åh, vent, jeg kan se din arm bevæger sig. Bevæger min så? Nej, der sker ikke noget. Nå, okay. Okay, vi smadrer lige træ. Det skal lige smadres på hovedet her. Okay, jeg har sat et crafting table ned på den. Min arm bevæger sig slet ikke. Nej, vent, okay. Jeg sætter den ned under det der træ. Det andet træ. Vent. Nej, jeg trappede. Nej, okay, det er ikke. Ah, nej, du kan hoppe. Man okay. Hopper på, man hopper ikke på mellemrum, man hopper på crouch. Ja, okay, jeg har sat et crafting table der. Ja. Okay, jeg kommer ned. Okay, jeg prøver at crafte en pickaxe. Nej, hvor er det mere. Det ser så dumt ud, det her. Hva? Okay. Så man crafter den ikke. Nu skal lige se. Den virker ikke. Man kan ikke crafte den sådan her. Altså med pinden sådan. Altså normalt. Det kan man ikke. Man skal crafte den på hovedet. Sådan der. Men er det sådan med alle recipes? Det tror jeg, det er. Lad os lige prøve at crafte en båd. Ja, svær. Det er det også. Men en båd ikke sådan? Jo, en båd er samme. Hvad skal vi have? Jeg laver lige en økse. Det er nok det er meget god idé. En god idé, ja. Okay, og så skal vi nok lige have lidt mere træ. Jeg crafter lige øksen forkert. Wow. Jeg ved ikke engang, hvordan vi kommer over til næste træ. Vent. Ja. Hvad? Kan vi ikke bygge? Hvorfor kan man ikke bygge? Jo, vi kan godt bygge, kan vi ikke det? Jeg kan ikke placere træ. Kan du ikke? Det blev bare væk. Jeg har mistet mine træ. Nå, vent, det kommer igen nu. Okay, jeg kan ikke placere det. What? Hvad? Har du mistet det? Ja, jeg kan da ikke smadre her. Hvad det er nok fordi vi ikke har OP mere. Okay, vi finder lidt fix. 2 sekunder. Sådan, Shadis. Så er det fikset. Ja, og nu kan vi simpelthen godt hakke med den her træøkse her. Det var da rart. Det var da mega rart. Jeg flyver lige ned under jorden. Hvad? Hvor flyver du hen? Jeg flyver op i et andet træ. Jeg tænkte, Shadis, jeg har lavet en fejl. Hvad nu? Jamen, jeg er jo sådan set lidt kommet til at hakke hele træet, sådan, så leafsene de forsvinder. Kom herop. Sådan. Ja, der er altså også fall damage, sådan omvendt fall damage, og det gør lidt mere ondt end normal fall damage, fordi at man selvfølgelig har hovedet den her vej, ikke? Så det giver god mening. Okay, jeg har vores crafting table med, noget træ, og skal vi ned i en mine? Det tænker jeg næsten, vi skal, for målet er vel at finde diamonds, er det ikke? Jo, det tænker jeg. Målet er at finde diamonds. Hvordan kommer vi ned i en mine? Er der en i nærheden? Det er et godt spørgsmål. Hvad har vi omkring os? Nu må vi lige kigge. Okay, jeg tager ind for holdet, jeg kigger. Okay. Jeg flyver lige op og kigger. Der er en mine mega tæt på os. Men jeg ved ikke, hvor stor den er. Hvorhen er det? Mod vest. Mod vest? Ja, det okay. Den vej vi gik, eller den vej vi fløj. Det er vest. Sådan lidt halvt den vej. Men tror du ikke, at det er smart, hvis vi går op ved bjergene? Fordi så kan vi nemlig sådan vær ind mod bjergene, så vi ikke rører op i luften. Jo, det kan vi gøre. Okay, hvordan kommer vi derop? Jeg overlevede. Så skal vi bruge blocks. Ja, jeg har lidt. Det er ikke. Okay, prøv at komme herned til mig. Hvordan skal jeg gøre det? Jeg ved det ikke. Okay, så nu skal vi lige bygge. Så gør vi sådan lidt. Det er smart. Man kan godt komme ned af. Men hvor kan man det? Jamen, man kan jo du kan hoppe og så placere en blok jo. Bare bygge en om. Nå ja, vent. Det er slet ikke det jeg havde tænkt på. What, det er jo meget smartere. Nej. What? Jeg troede, det var det, du havde gjort. Jeg byggede en trappe. Ej, man kan bare hoppe, og så placere en blok. Det er ligesom at tower op. Så er det bare tower ned. Det er smart. Okay. Jeg har fundet 3 her. Jeg er på vej over til derovre nu. Over til bjerget? Ja. What? Jeg har lavet en sti. Har du lavet en sti, hva'? Kan du ikke se mig?
Jeg tror muligvis, jeg dør. Jamen, hvor du? Tager en, du tager en mærkelig vej. Se, Allan, sti. What? Nej, hello? Nej, nej. Ja, se dis. Det er despawnet. Der er en min lige her. Men skal vi ned i de andre? Tror du? Og ved bjerget? Altså, hvad for nogle andre? Fordi det, er det ikke det, svært at komme ned? Jeg er ved bjerget. Okay, så kan det godt være, at jeg kommer ned. Jeg døde ikke engang. Hvordan kommer man væk fra spawn igen nu? Jamen, bare over under et træ, hvor det sådan kun er én blok højt. Ellers så skynd dig at sende et blok, lige snart du spawner. Åh, god idé. Lige under dig. Okay, her der kan jeg ikke komme ned. Derhen. Okay, jeg kommer over til dig. Ja, sådan der. Okay, du kan komme ned her nu. Nej, jeg kan ikke lide det her, når man bare skal bygge, mens man flyver. Altså, vi kan komme ned i en mine nu. Det er mega. Jeg er allerede langt ned. Jeg har fundet iron. Vent, det er mega OP. Jeg tror, vi kan få vand. Hvad? Vi skal bruge vand. Ja, så kan vi svømme nedad. Ej, kan man? Det tror jeg. Okay. Så vi skal ned og have jernet. Okay, Jeg tager sten, så vi kan få en ovn. Og du kan bare tage iron. Jeg ved ikke, om du kan få det uden en stenpickaxe. Kan man det? Nej, jeg laver bare en stenpickaxe. Det er fint, ikke? Okay. Ja. Jeg var lige ved at craft min pickaxe helt forkert. Ej. Vent lige lidt. Man kan ikke lave en ovn ud af sten på den måde, som man plejer. Hva? What? Hvordan gør man så? Hvordan laver man en ovn? Og vent, der var kun to jern. Vent, en ovn omvendt, det er jo bare... Er det ikke bare på samme måde? Vent, hvad? Nej, jeg kan ikke engang craft en ovn her ifølge recipe-bogen. Vent lige lidt. Furnace. Ej, der er ikke noget, der hedder en furnace. Hvordan gør man så? Burde vi lige undersøge, hvordan man laver en furnace? Ja, det burde vi nok. Okay, ja, vi vender tilbage lige snart, vi har undersøgt det. Okay, Shadys. Vi har lige fået en ovn, og det er ikke rigtigt, fordi at vi har lavet den, men ja, der er ikke rigtig nogen måde at lave en ovn på, åbenbart. Det er sådan lidt, jeg tror det er en fejl. Ja, det tror jeg godt nok også, altså det er lidt mærkeligt. Fordi at altså en upside down ovn, det er jo bare det samme. Ja. Altså, så det giver ikke rigtig nogen mening. Vi har i hvert fald en ovn nu, det giver ikke nogen mening. Det andet, skal vi tage den her? Der er ikke rigtig her noget ned i den her mine her. Måske skal vi finde en anden mere? En. Vi har kun to jern. Ej, så vi kan ikke engang lave vandspand. Så det falder opad. Okay, skal vi finde en anden mine? Måske? Jeg har en perfekt idé, faktisk. Prøv at se her. Ja. Kom herover. Okay, vent lidt. Ja. Og så igennem her. Ja. Ej, der spawnede skelet. Nej, hvad? Det fløj bare opad. Okay, det er så virkelig dumt ud, det der. Okay, det her det kommer til at være rigtig farligt, okay? Ja. Men jeg tænkte, vi skulle flyve op til det der træ. Deroppe. Nej. Okay. Kan man det? Jeg har sat en blok deroppe nu, så nu er det lidt nemmere. Men jeg ved det ikke. Jeg tror godt, du kan. Okay. Klarede du det? Jeg gjorde det. Men fall down, altså det gør jo ondt jo. Ja, det har jeg slet ikke tænkt på. Der er en creeper her. Den er på hovedet. What? Ja. Jeg skal ned igen. Nøjeren. Kom nu, lad mig dø. Sådan. Okay, jeg venter på dig. Det ser helt vildt mærkeligt ud, det sted, hvor vi sådan starter og alt det der nu. Hvor er du henne? Okay, jeg... Der er også et skelet derovre, tror jeg. Er det... Ja, hvor er du henne? Ja, jeg har spawnet helt vejen tilbage, så jeg skal lige derovre. Men jeg kan slet ikke se dig. Nå, du er der! Okay, ja. Jeg har spottet dig. Du gemmer dig under alle tingene. Okay, prøv at komme her til creeperen. Du burde overleve. Ja, okay. Prøv at se creeperen dernede. What? Kan den eksplodere? Det tror jeg da, den kan. Nu flyver den væk. Hej. Okay, hvor skal vi hen nu? Jamen, okay, jeg gad godt vide, hvad der var over på den anden side. Det der. Altså bare sådan derovre. Men jeg har lidt en idé. Vi kunne gøre... Jamen prøv at se her. Så hvis vi nu gør sådan her, ikke? Ja. Og sådan her. Og så... Vil du grave dig derovre? Ja. Er det ikke nærmest det nemmeste? Nå, men jeg tænkte bare at gøre sådan her. Nej. I hvert fald. Ja, okay. Okay, der er i hvert fald spændende miner derovre, ser det ud til. Okay, det gør det. Det er smart det der. Du er hurtig jo. Ja. Damn. Okay. Jamen, jeg flyver bare. Jeg hygger mig. Ja, det er også nat og sådan noget der. Men altså, monster, de flyver bare væk, så det behøver vi ikke rigtig være bange for. Okay, der. Monster, de betyder ingenting. Eller, og så gør de. Nej. Men er du ved at dø? Yep. Hvad med det? Det er fordi, der er skelet der efter mig, og den er på hovedet. Hvad? Okay, jeg kommer op nu. Har du lavet en vej hele vejen derover, eller hvad? Ja, jeg har også fundet køller eller noget. Jeg ikke har nok liv. Ej, men du har fundet køller med... Prøv at du... Okay, ja. Hvis du var hvis du var en apocalypse med at verden var på hovedet pludselig, så ville du nok vinde over mig. Og der er masser af sten her. Vi kan faktisk bare mine ind her og så mine ned. Okay, jeg kommer nu. Kom nu, du kan godt. Perfekt. Ja, jeg er her nu. Perfekt. Er det der? Når du graver her. Okay. Ja, jeg kan med grave. Der er masser af kulde og alt muligt. Det her. Jamen jeg synes vi skal vælge lidt. Jeg synes vi skal nu gør vi sådan her. Der er nemlig et ret fedt sted. Vi kan lige smutte over. Det er du god til det der. Ja. Det er faktisk slet ikke så svært igen. Nej, det synes jeg godt nok lidt. Og så lidt den anden vej. Nu kommer der... Ja. Der er vand herover. Og det kører ned i en grotte. Jamen det er det. Så kan vi nemlig svømme nedad. Det er en god idé. Okay.
Okay. Ja, så bare over i vandet, så kan vi svømme nedad. Okay, man kan bare komme derned nu. Så der. Sådan. Yes, det virker. Okay. Perfekt. Og nej. Så svømmer vi bare. Åh, oh, nej. Hvordan? Vi bliver nødt til at holde shift. Okay. Hvordan gør vi det? Jeg gør det nu. Ses. What hacker? Jeg svømmer bare. What? Hvordan gør du det? Okay, jeg vil også svømme. Nej, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke få lov til at svømme. Der er mere vand her. Hvad er der hernede? Der er jern. Okay, okay. Vi smadrer bare den her. Nemt. Okay, okay, jeg kommer ned nu. Sådan der. Det er perfekt det her. Hvis vi finder diamonds, ikke? Altså det så, damn, så er vi altså gode. Så er vi virkelig gode. Det okay, der er masser af jern her i hvert fald. Der er faktisk nok til, at vi begge kan få en vandspand. Oh, det er godt. Ja, det jeg har lidt et problemer. Hvad nu? Okay, jamen jeg er bare sådan der. Okay. Jeg går bare længere ned. Hvis jeg kan. Ej, jeg kan ikke. Nej. Kom så. Nå, hvad laver du? Jeg er nede ved dig. Er du? Ja. Er du helt hernede? Ja. Okay, lave her. Okay. Vi skal gøre sådan her. Prøv at se. Tag den her vandspand her. Eller tag det der vand, der er der måske. Jeg brænder jernet. Men der er jern under dig. Der er jern under dig. Det tager jeg lige. Det tager du lige. Og så flyver det bare op i luften. What? Okay, jeg har fået en vandspand nu. Ja. Nej, hvad? Nå, nej. Jeg craftede den forkert. nej. Hvad har du craftet? Nej, det var bare... Jeg vendte den bare omvendt. Jeg nakker lige en spider. En spider? Der er mere løgn hernede. Okay, jeg crafter bare en spand til dig, og så kommer jeg ned af. Ja, jeg er faktisk snart nede ved diamond lag, tror jeg. What? Allerede? Ja. Ej, den stopper her. Hvad lag er jeg på? Jeg er på lag 33. Det er slet ikke tæt på. Men er du gået ned ad den der sti her, hvor den splitter i to? Ja. Men hvad hvis man går den anden vej? Det ved jeg ikke. Jeg kommer lige ned igen. Jeg tænker bare, at vi skal ned der, hvor jeg var på lag 33, og så miner vi bare nedad, måske. Ja, halløj, okay, her er du lige for højt op. Jamen tak. Nej, tak. Sådan. Okay, jeg tænker bare, at vi skal nedad herover, fordi der var et sted, hvor det var sådan ret lavt, og der kan vi bare mine, hvis det er. Så er det bare nedad. Ja, så er det bare nedad. Og det er meget nemmere, hvis man bare sætter vand. What? Er det? Ja, prøv at se, så kan vi bare mine. Jeg holder den bare inden, jeg behøver ikke engang gå. Den lader mig bare komme nedad. Jeg kan slet ikke komme ned lige nu. Nå, sådan der. Altså, jeg holder den bare inde. Jeg bevæger mig ikke engang. Jeg står bare stille. Men vandet kommer frem af. Prøv at tænk på, hvis du bare graver direkte ned i diamonds. Så bliver jeg kaldt ud for hacks og alt muligt kommentarer. Nej, det er ikke nok. Okay, alle sammen skriv Shady's hacker, hvis han finder diamonds for mig. Nej. Ja. Men vi har ikke engang nogen jernpickaxes. Hvad lager vi på? 16. Det er jo ikke smart. Prøv at se her. Vi kan lige gøre sådan her. Sætter lige en furnace der, og så kan vi lige begynde at brænde det der. Men vi har ikke nok jern til, at vi begge kan få en pickaxe. Det er bare den første, der finder diamonds. Jo, sådan der. Okay. Vi har 15 inde i ovnen nu. What, du havde meget? Jeg skal altså lige hele vejen op igen, tror jeg. Ja, det er i orden. Jeg miner bare videre, hvis du... Vi kan ikke komme ud om hinanden. Du bliver nødt til at mine min pickaxe væk. Nej, jeg gør sådan her. Så! Jeg går op og fjerner vandet, tænker jeg. Det er svært at komme op af. Hvorfor går det hurtigere at mine, mens man er i vand? Det ved jeg faktisk ikke. Det er mærkeligt. Okay, der er en lavasø herovre. Okay, jeg kommer ned nu. Ja, der er en lavasø her. Og teknisk set, så burde jeg bare... Jeg kan bare svæve over lavasøen. Men hvad? What? Ja, jeg svæver bare. Okay, prøv at se her. Hvor er det farligt. Du skal bare ikke hoppe her, men... Prøv lige at skrive shift. Jeg har ikke lyst til. Okay, jeg tænker, vi graver... Vi skal måske bare grave. God idé. Og så måske bare finde diamonds. Altså, det er... Ikke? Altså, hvordan finder man diamonds? Bare find diamonds. Det var faktisk en god idé. Det var en virkelig god idé. Ja, ikke? Altså, det er lifehack. Ja. 101. Eller hvad man siger. Måske jeg skal vi lede efter en mine også. Og det er faktisk en god idé. X-ray... Og hvordan finder man hurtigt en... Ja, X-ray... toggle... on... Nej, okay, jeg har fundet guld nu. Det er fremskridt, det her. Det er fremskridt, og mere iron. Vent, jeg har fundet en cave. En cave, jeg kommer. Men du må grave lige ved siden af mig, tænker jeg. Der er græshanden, og der... der er vand. Så kan du få noget i din... Du kan få vand i din spand. Okay, ved du hvad? Nej, jeg der kommer er tilbage. Okay. Ej, du skal lige over. Hvis du dør nu, ikke? Altså, der er long way back. Du spawner langt væk. Jeg troede lige, du døde. Okay. Okay, kom først, over nu. Du må ikke få det dig med sig nu. Ej, desværre ikke. Jeg skal jo vinde. Bare lige vent til, jeg vinder her over dig. Nej, det er mig, der vinder. Prøv lige at komme herover, Julius. Jamen, hej. Prøv at komme herned. Jeg hopper. Prøv at komme herned. Hvorfor? Prøv lige. Hvorfor? Bare lige kom herned. Pranker mig. Jeg ved ikke, om jeg tør. Overhovedet ikke. Ej, så sætter du vand, eller hvad? Nej, vent, hvad? Hvad har du tænkt dig? Hvordan vil du få mig derned? Du skal bare hoppe. Hvad? Prøv at komme herned. Hvad når den næste blok? Hvad skulle det gøre? Ja, jeg prøvede ikke at skubbe dig ned, men... Nej, det kunne jeg da godt se, du ikke prøvede. Jeg håber lidt på, at du ville falde ned af. Ja. Nu laver jeg en tryllebesværgelse, så finder jeg diamonds. Er du klar? Okay. Hvad er der, Kadabra? Hvor er diamondsene? Har du været herover? Jeg har ikke været herover, tror jeg. Okay, der var bare ikke nogen diamonds. Totalt væk. Så var det en mega dårlig vej. Ja, det var det faktisk.
tænker du for? Du har ikke fundet diamonds. Nej. Ej, det er vores gamle min. Ej, det var lige her. Hvad? Vi skal bare have gravet en blok på lidt. Kom og kig. En blok op til højre. Det er vores gamle... Hallo? Nej. Hvis diamondsene kommer, så min er bare hurtigt. Okay. Det er min. Det har vi ikke været her? Nej, det har vi ikke. Nej, det har vi ikke. Jeg dipser diamondsene. Diamonds, kom her. Er der diamonds? Jeg ved det ikke. Der er lapis. Det er næsten det samme. Hvad? Nej, jeg troede lige, jeg kunne få dig. Åh, vent. Jeg kommer under. Vi ses. Nej. Hallo? Ej, det er snyd. Du snyder nu. Jeg kan bare mine en blok. Vi ses. Ja, det er altså... Og jeg svæver bare. Okay, jeg har måske en ny metode til at finde diamonds. Ej, det synes jeg ikke er fair. Ja, prøv at se her. Sådan der. Og så går det nemlig hurtigt her med mine. Jeg får noget guld. Sådan. Jeg har en god metode nu. Nej, du har ikke. Jeg har. Jeg er på lag 11, så jeg kan teknisk set godt gå en ned der og sådan her. Og så ifølge mine beregninger, så vil der nok højst sandsynligt være diamonds lige... Laver du bare beregninger og alt muligt? Altså. Ja. Så jeg har fundet diamonds. Nej, du har ikke. Altså, teknisk set så har jeg. Jeg kan mærke det. Jeg synes, du skal prøve mine. Jamen, der er lidt delay på chatten, tror jeg så. Ja, okay. Ja, det. Men altså, jeg har minet den nu, ikke? Der er bare delay på. Ja. Jeg har fundet diamonds. Har du det? Ja. Hvor? I min grotte. Nej, du har ikke. Jeg tror ikke på dig. Tæt på. Så min den. Så min den. Ja, men der er også delay på chatten for mig jo. Nej. Det har jeg sat til, der ikke er. Hvad hedder det? Okay, der er delay på. Jeg minede altså mine diamonds før. Det vil jeg bare lige sige. Men der er altså delay på. Den burde meget gerne komme. Ifølge mine beregninger burde den gerne komme i chatten om 3, 2... Hvad? Ja. Nej. Du kan ikke bare... Hvad? Ja. Jeg fandt simpelthen diamonds. Overhovedet ikke fair. Jo, det er da mega fair. Du kan da ikke bare finde diamonds for mig? Jeg er bare en bedre spiller end dig. Ej, nej. Jo. Så det vil faktisk sige, jeg har klaret min jeg har klaret udfordringen nu, og det har du ikke. Nej, men det er jo bare fordi den er delayed. Altså jeg miner dem jo også. Gjorde du? Ja, jeg miner dem. Okay, hvornår kommer de så i chatten? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg miner bare opad. Jeg kan se dig. What? Ja, det. Mm. Hvor er du henne? Under dig. Er du lige under mig? Nej, det er til siden. Nå, så vent, så er det dig. Jeg tippede over til dig, men jeg bare forkert side. Ja, du gik til den forkerte side. Nå. Jeg ved ikke, hvor du er henne. Var du i en cave eller et eller andet? Ja, jeg er i en cave. Bare grav opad. Her hvor jeg er, jamen, hvis du kan finde mig. Kan du se mit nametag? Næh. Ja, burde du gerne kunne. Ikke rigtigt, men jeg nakker en spawner nu. Ude ved siden af dig. Ja. Altså, dit nametag er usynligt, men jeg kan godt høre dig, at du miner og sådan noget. Der er du. Pas på. Og forresten, okay, skal vi lige tænke, om du fandt diamonds? Yes, det gør vi lige heroppe, så... Her. Her. Ja. Nej! Ja, der kom den i chatten. Nej! Hold da op! Wow! Jeg fandt dem. Hvor er du heldig. Se, jeg sagde, jeg havde minet dem tidligere. Ui. Nej! Ja, okay. Yeah. Yeah. Men i hvert fald, så tak fordi I så med. Og husk at smide et like, hvis I godt kunne lide videoen. Og subscribe til begge kanaler, hvis I ikke har gjort det i forvejen. Og du laver lige sådan en platform til mig. Det er sødt af dig. Okay, jeg gør lige sådan her. Hvad? Tak fordi I så med i hvert fald. Og så ses vi bare i den næste video. Hej!